Ophævelse af retsforbeholdet handler dybest set om to ting. Det ene er vores egen interesse i at være med til at bekæmpe grænseoverskridende kriminalitet i et stadig stærkere og mere integreret politisamarbejde i Europa. Og det andet handler om, at vi jo også skal være med til at tage vores del af ansvaret for, at vi kan løse de grænseoverskridende udfordringer, som vi bliver præsenteret overfor i hele Europa. Man skal altid huske, at Europa og EU, det er ikke bare alle de andre. Det er dig og mig.